der. Hvorfor? Bare en gang, en gang, en gang. Fuck, det gjorde vildt ondt. Du, jeg kan se, der ligger et par mønter der. Ja. Vil du tage, ikke? Den her mønt her? Yes. Så skriver du din pinkode på. Min pinkode? Op til dig selv. Hvad? Skriv det, du vil. Jeg skriver noget, jeg vil. Bare land, så bare så vi kender, så vi ved, at den eneste mønt, der er slagsen. Det har jeg gjort nu. Perfekt. Ja. Du har skrevet 007. Ja. Har du set den nye James Bond? Ja. Skyfall? Ja. Fedt. Kunne du lide den? Ja. Nu gør vi noget endnu vildere. Kom frem med hånden. Gør vi sådan her. Se! Ja, du må. Åh, han er Bond. Hvad? Så er det din tur. Min tur til Bond. Prøv Bond. Kan man ikke? Det kan man jo ikke. Se, næste udfordring er, at vi tager ud og besøger, eller finder, en af Danmarks stærkeste mænd. Og så ser vi om han kan bøje en mænd. Det er ikke mig. Det er ikke Bøje. Så vi takker herfra, og glædelig jul. Oh yeah. Det der, det var sejt.